Jeg hedder Nana, jeg er 28 år, jeg er autist og har ADHD, og begge dele kan påvirke mit fokus rigtig meget på forskellige måder. Jeg hedder Lea, jeg er 26 år gammel, jeg er autist, og jeg har en særinteresse inden for sprog og historie. Der er rigtig mange mennesker med autisme, som har særinteresser, og der er også mange, der ikke har særinteresser, og som måske føler sig som mindre autistiske, fordi de ikke har en særinteresse. Kender I til det her med at have en særinteresse? Jeg hører nok ind under dem, der ikke har sådan en specifik særinteresse. Og det har også gjort sådan, lige da jeg blev udredt, var jeg lidt i tvivl om, hvad det var for noget, og fik også at vide, at jeg ikke kunne være autist, hvis ikke jeg havde en særinteresse. Og sådan, har lidt haft følelsen af, at jeg ikke var sådan helt rigtig autist, fordi jeg ikke havde en specifik særinteresse, der jeg bare altid kunne vende tilbage til. Jeg føler, at jeg har noget, der måske kan minde lidt om på min egen måde, som er meget præget af min ADHD, med at jeg kan have meget sådan skiftende hyperfokus, og jeg kan dykke ned i at være meget optaget af en kort periode, og så forsvinder det lidt igen, og så dukker der noget andet op. Ja, så det er virkelig ting med sådan opmærksomhedsforstyrrelser. Fordi jeg har det også på samme måde sådan lidt med, jeg plejer at sige, okay, hvis du spørger omkring særinteresse, så kan jeg sige sprog og historie. Ja. Og så kan man sige, det er ikke specialiseret. Det er ikke en særinteresse på sådan lidt. Nej, det skifter for, der jeg går hen. Det skifter, hvad det er, fordi at jeg kan hyperfokusere, men det skifter imellem hvad? Min opmærksomhed, den hopper. Man kan have særinteresser, men de er ikke bare helt faste. Nej. Så det er på en måde en særlig evne til at kunne fokusere? Jeg skulle lige til at sige, jeg tror nærmere, det vi kalder særinteresser, er måske i virkeligheden noget, der sker. Altså, det er måske i virkeligheden en evne, vi har, i stedet for en bestemt interesse. Altså det, vi kan lide, og det vi kan, det er at fokusere rigtig meget på noget, og dykke ned i det, og vi kan godt lide os at have noget, der ligesom kan danne rammen om, at vi kan gå ind og ordne noget, sætte noget i system, eller fordybe os i at lære noget om noget, eller have nogle ting relateret til noget bestemt, som vi godt kan lide at sætte i orden og gøre det pænt, eller et eller andet. Og det kan så se ud på forskellige måder, alt efter hvordan man lige dyrker sin særinteresse, eller hvad vi skal kalde det. Men der er ikke der er ikke én bestemt opskrift på, hvordan det skal se ud. Er der nogen af jer, der oplever det som en udfordring? Den her evne til at kunne fokusere på noget, kan det nogle gange også være en hæmsko? Det kan være en stor hæmsko for mig. Men der er vi nok også lidt mere inde på ADHD-diagnosen. Hvor at jeg kan godt have et rigtig dybt fokus i noget. Og det kan også godt være et fokus, der fylder så meget, at jeg har svært ved at løsrive mig fra det. Og også godt, hvor det lige pludselig kan gå op for mig, at jeg ikke har spist eller tisset hele dagen, fordi jeg har bare været fuldstændig optaget af at spille Minecraft eller læse en bog. Men det kan også omvendt være et problem, hvor at hvis der er noget, jeg synes, der er kedeligt, så kan jeg ikke under nogen omstændigheder tvinge mig selv til at gå op i det. Og det kan være i sådan en grad, at det faktisk er pinligt nogle gange, at jeg skal kunne forklare arbejde eller job eller offentlige instanser, at jeg ved godt, at jeg skal lave mit CV, eller jeg ved godt, at jeg skal lave den her opgave, men jeg synes, det er kedeligt. Så det kan jeg fysisk ikke gøre. Det kan være sådan lidt pinligt, når man er et voksen menneske, der ikke kan sætte sig ned og skrive en indkøbsliste, fordi man synes, det faktisk er så kedeligt. Og det er svært at forklare nogen, at det rent faktisk er i sådan en grad, at det afholder mig fra at gøre det. Ja, jeg har en meget god hukommelse. Jeg kan huske mange ting, men den har sådan lidt sin egen personlighed, og beslutter sig for, om noget er kedeligt, eller om det er interessant. Og hvis det er kedeligt, så gemmer vi ikke på det. Så jeg er meget god til at huske masser af ting, hvis det er noget, som jeg synes er interessant. Hvorimod, at jeg kan ikke tvinge mig selv til at egentlig overskue ting, som jeg ikke synes er interessant. Jeg kan huske, da jeg var barn, så fik jeg hele tiden at vide, at jeg fik flere gange at vide, at hvis jeg kunne lære at binde min snørbånd, så ville jeg få en is. Og jeg fik adskillige is på den måde, fordi jeg blev ved med at lære det, men det holdt aldrig nogensinde ved, fordi det var kedelig information for mig, der ikke betød noget. Ja. Og der findes sko uden snørbånd. Og det har meget været sådan information, det kan bare, der kan være særinteresser, men det kan også nogle gange bare være
nogle ting, de bare fungerer for dig, og så kan andre ting lidt falde ved siden af, fordi det er jo, der er et eller andet op i hovedet, som der bare ikke lige føler, at det er din indsats værd. Ja, og det er også det, nogle gange det kan være lidt svært at snakke om serinteresse, fordi jeg føler, at det er sådan lidt et begreb, vi har fundet på, som beskriver et meget, meget lille aspekt af, hvordan hele den autistiske koncentrationsevne ser ud. Ja. Og i virkeligheden synes jeg måske, det er lidt mere spændende at snakke om, sådan, hvordan den kan være sådan helt vildt god eller helt vildt dårlig, og det kan være svært at regne ud, hvordan man aktiverer den, og hvad det er for nogle rammer, man skal sætte op. Måske kan jeg bedre lige at kalde det sådan et form for særligt fokus, jeg kan opleve. Men et sted, hvor jeg i hvert fald kan opleve det fokus, det er for eksempel sådan omkring det huslige, hvor jeg egentlig holder meget af at dykke ned i sådan, og ordne et eller andet, eller rydde op i noget. Hvor jeg har et podcast i ørerne, og kan forsvinde i min egen verden, og rigtig godt kan lide at få sat kryds ved nogle ting, og få det gjort pænt, og få det ordnet, giver mig sådan en rigtig rar følelse af sådan en balance indeni. Men det kan også godt gå hen og blive en udfordring, fordi jeg også har svært ved faktisk at rive mig ud af det igen, og stoppe det igen. Og jeg kommer til at bruge for mange kræfter på at fordybe mig i at få ryddet op i et kælderrum, eller sådan noget. Og også hvor jeg glemmer at skulle spise og gå på toilet. Jeg fordyber mig for et tidspunkt i en bog omkring opiumskrigene, sådan virkelig et enormt akademisk værk omkring det, hvilket ville være en fin nok ting, hvis jeg sad og nu var professor i Kina-studier eller et eller andet, men nu er jeg aktivt ikke det, så der så er det fokus lige pludselig lidt forkert lagt, og man skal gerne behøve sig lidt ud af det. Og jeg tror også lidt, det er det som udfordringen, det bliver det der med at egentlig kunne sige, mit fokus skal være andet sted lige nu, eller jeg skal egentlig lige give plads til, at jeg har brug for at have nogle andre med her, selvom at det virkelig, virkelig vil gå mig på, at invitere nogle andre ind i min boble, fordi min boble den er rar, og der har jeg selv styr på, hvad der sker. Og der skal jeg ikke tænke på, at ligesom, hvordan det er, hvordan andre de ligesom opfatter den boble. Har I noget, som I gerne vil sige til mennesker med autisme for at runde af i forhold til det her med at have en særinteresse? Det kan ret ofte blive sat op som en del af det handicap af autisme, at du har de her særinteresser, at du er så hyperfokuseret på noget. Men når jeg sidder i de sidste 3 timer af en skoledag og har fransk, så er alle andre bumpet i hovedet over det. De kan absolut ikke tage det. Det er vanskeligt at sidde der. Men fordi det falder ind under min særinteresse, jeg kan godt lide at lære sprog, så de her 3 timer, som der er absolut drabelige over for de fleste andre elever, de kan lige pludselig være, jeg har det sjovt med dem. Og det du kan gøre med din særinteresse, det er, at du kan, hvis du er så heldig, at det ligger inden for noget, du skal, som del af din hverdag, så kan det gøre en arbejdsopgave, som andre folk, de sidder og hader. Det kan gøre det til noget, som du bare har det sjovt med.